Jeps. Er vi ved at være klar til turneringsstarten, eller hvad? Ja, vi bøvler stadigvæk lidt med nogle skader, men altså, jeg kan da godt mærke på spillerne, det er ved at være op over. Det var en vanvittig træning, jeg så i tirsdags i hvert fald, det er jeg nødt til at sige. Det var, vi havde også en god snak før om, at nu er det simpelthen nu, vi skulle til at stemme ind, og der bliver jeg gået til vaflen, det var dejligt. Også fornøjeligt, så bare at se 20 mand, der bare skræller igennem. På lørdag, IF, FC, Mini Bergvall, Lysing. Hvad bliver det for en kamp? Jamen, det bliver sjovt at hilse på ham. Jeg håber, at vi kan sige tak for kampen på en god måde bagefter. Ej, det bliver en svær kamp, så jeg håber, at vi kan komme lidt henad mod, hvordan vi skal starte op mod Marienlyst. Du kigger lidt over en anden pulje, det er jo selvfølgelig bare for sjovt det her jo. Så er det jo tre tophold i Holstebro, Silkeborg og Lysing, ja. Som giver en gas. Det må man sige. Synes du, niveauet i deres pulje virker til at være en anelse højere end vores, eller i hvert fald flere tophold, der kæmper med om 83 pladser? Ja, det sidste du siger der, jeg tror der er topholdene, de har måske lidt mere, men jeg vil sige Svendborg og Otterup og Varde i vores, de er der også mega gode. Tak. Hvad tror du, det bliver for en gang? Jeg tror, vi kommer lidt under pres, og så håber jeg også, vi kan få sat lidt sammen. Altså, der bliver lidt mere tænding på. Håber jeg i den grad i forhold til den der Aarhus 1900-kamp. Det var pinligt at se på. Men det har de også lovet. Nu er det nu. Har vi en kanin, der er ventende et eller andet sted? En kanin? Ja, vores anfører, han er blevet skadet igen. Super. Det er super. Er det kanin? Ja, det ved jeg ikke, om det er kanin. Altså, Sepp Poulsen, og han skal til at spille igen, sådan for alvor. Så håber jeg også, når jeg lovet, han begynder at spille en hel kamp. Fedt. Ja. God kamp på Lotto. Tak. God kamp på Lotto. Tak skal du have, Christian.